little message up here from Pocahontas, and I'm just gonna read that. So we have the message up here. It says, hej alle prinsesser. Det er mig, der er Pocahontas, indianerhøvdingens datter. Når I læser historien, som begynder på side 4, får I at vide, hvad der skete, da jeg rejste over havet for at være fredsmægler i England. I London blev jeg præsenteret ved det engelske hof og fik en ny ven. Vær med i konkurrencen om at vinde min videorejsen til England. Der kan I se hele det spændende eventyr. Kærlig hilsen fra Pocahontas. P.S. Håber I kan lide det lyserøde smykkeskrin, som følger med bladet denne gang. So, it's just Pocahontas that says that. On page 4 you can read the story where she traveled to England. And you can also enter a giveaway where you can win the DVD with that story. And that she hopes you like the pink jewelry box that comes with the magazine this time. So here we have the contents, and we have some pictures of Pocahontas, Cinderella, and Belle. And here we have the first story with Pocahontas that she talked about her traveling to England. And it's also the same story that's in the movie Pocahontas 2. So I'm just gonna read this, and it's in Danish. So it's called In Love Again. Pocahontas, forelsket igen. I det fjerne, uudforskede Amerika er et ildevarslende rygte i omløb. John Smith er død. Høvdingedatteren Pocahontas er knust. Hun elsker den engelske sømand af hele sit hjerte. Hvad skal der nu ske med mig, råber Pocahontas ænskeligt op mod himlen. Hun ser, hvordan den bidende vind jager snetunge skyer hen over havet. Pludselig får hun i horisonten øje på en stort prik, som bevæger sig ind mod kysten. Det viser sig at være et stolt sejlskib. Det bryder ind mod bugten, udbryder indianerpigen op i sig. Det lægger til her. Kom med mig. Hendes yndlingskæledyr, hunden Percy, vaskebjørn Miko og kolibrien Flit følger efter hende. Pocahontas og dyrene gemmer sig bag nogle buske. De kan se en masse sømænd, der sejler ind til kysten i robåde. I den første båd er der til med en flot hvid hest. Den knupper
sig straks afsted. Uden at blive genkendt ankommer han til London, og her dukker han uanmeldt op hos den fortvivlede John Rolfe. Hvem er du, fremmed? Spørger John Rolfe. Vis mig dit ansigt. Men den fremmede svarer bare: jeg vil hjælpe dig med at befri Pocahontas. Om natten ror de lydløst gennem voldgraven ved fængselsbygningerne. Ved Vindebroen forvirrer den fremmede vagterne med spøgelsesagtige fakter, så John Rolfe ubemærket kan komme forbi dem og tilmed snuppe nøglen i forbifarten. Endelig åbnes døren til Pocahontas fængsel. John, hvisker Pocahontas lykkeligt, men i det samme stivner hun, for bagom står John Rolfe. John Smith, udbryder hun stille. Jamen, jeg har hørt, at du var død. Men inden der bliver tid til lange forklaringer, må de flygte i stor hast. Med en ny afledningsmanøvre lykkes det dem at komme væk fra fængslet og finde et sikkert skjulested på den anden side af voldgraven. Hvorfor har du ikke skrevet? Spørger Pocahontas sin tidligere kæreste John Smith. Jeg ved det ikke, Pocahontas, svarer han. Jeg har begyndt på hundredvis af breve, men det vigtigste er, at kongen ikke får dig at se igen. Du bliver nødt til at gå under jorden for din egen sikkerheds skyld. Det er umuligt, siger John Rolfe og Pocahontas i munden på hinanden. Høvdingdatteren forklarer John Smith, at hun er kommet til England for at skaffe fred. Jeg kan ikke forlade England uden at have opnået dette. Begge sømændene ved, at det vil sige betingelsesløst at kæmpe for en sag. De følger derfor den modige pige op til kongen. John Smith, udbryder kongen og spærrer øjnene op. De er i live. Kaptajn Radcliffe har ellers fortalt mig, at de var døde ved en tragisk ulykke. Ja, han troede, at han var sluppet af. Med mig, knurrer John Smith og fortæller om Radcliffes lumske mordforsøg. Kongen mister nu alt tillid til Radcliffe. Åh nej, han har netop sejlet afsted med kurs mod Amerika, udbryder kongen. Han vil ikke gribe Powhatans folk. I må indhente ham, John Smith og John Rolfe. Tag det hurtigste sejlskib, vi har, og sørg for at få banditten med tilbage, så jeg kan straffe ham. Da mændene vender tilbage med den jamrende forbryder, lover kongen. Fra i dag af, Pocahontas, skal vores to folk leve i fred for altid. Det budskab kan du bringe din far. Glad om hjertet stiger Pocahontas ombord på det guldbesmykkede skib. Ganske vist sejler skibet hende væk fra John Smith, men til gengæld har hun en vidunderlig nyhed med i bagagen og en ædel beskytter ved sin side. Hendes nye kærlighed, John Rolfe. So that was the end of that story. Then we have a little activity here, and it's with Miko. And there's
long chocolate cakes, red and green icing, and birthday candles. So step 1, put the cakes on a plate. Drizzle it with powdered sugar on each cake with a spoon. Step 2, put a candle in the middle of each cake. And then we have step 3. Decorate the cakes with the colored frosting. Make some little green leaves and little red berries. Put the cakes on a cake napkin. That looks really Christmassy. And then we have a poster. And on one side we have Belle. There's a big Christmas tree here. And then we have her in her really pretty Christmas dress and her cape. She looks really pretty. And on the other side we have Pocahontas in her princess dress. I just think it's a shame there that all the text is down here. I would have liked it better if it was just Pocahontas. But whatever, I'm not using them anymore, so. Then we have another story, and this is with Belle, and it's called The Perfect Gift. So let's begin. Belle er ved at pakke julegaver ind i biblioteket. Jeg har gaver til alle, undtagen udyret, sukker hun. Hvad skal jeg dog finde på til ham? I det samme dukker Chip op. Han ser meget trist ud. Hvad er der dog i vejen, spørger Belle. Det er min julestrømpe, svarer den lille tigger. Jeg har lige fundet den frem. Den er fuld af huller og kan slet ikke bruges. Du skal ikke være ked af det, Chip, trøster Belle. Jeg har en god idé. Hun henter en lang rød sok og sykurven. I løbet af ingen tid har Belle lavet sokken om til en julestrømpe. Jubi, råber Chip. Min strømpe er den flotteste af dem alle. Tusind tak, Belle, siger Chip og kigger stolt på strømpen. Det var så lidt, Chip, smiler Belle og skynder sig tilbage til gaverne. Åh nej, sukker Belle. Jeg mangler stadig at finde på en gave til uddyret. Pludselig kommer Mrs. Potts hoppende ind. Det er forfærdeligt, gisper Mrs. Potts. Jeg har haft så travlt med juleforberedelserne, at jeg helt har glemt at sende julekort. Og nu er det for sent. Vi kan hurtigt lave nogle kort, siger Belle smilende og henter noget karton og gavebånd. Belle klipper kort ud og pynter dem med billeder og bånd. Mrs. Potts er meget imponeret. Men jeg skal stadig finde på en gave til udyret, sukker Belle. Hvorfor laver du ikke en gave selv, foreslår Mrs. Potts. Da Mrs. Potts er gået, pakker Belle resten af gaverne ind og går i gang med at lave en gave til udyret. Lidt senere vender Mrs. Potts tilbage. Hvordan går det med gaven til udyret, spørger hun. Jeg er lige blevet færdig, svarer Belle, og jeg tror, den er helt perfekt. Da de danser sammen. Lille juleaften, smiler Belle til udyret. Jeg håber, du vil kunne lide din gave, siger hun drillende. Glædelig jul, råber de alle sammen, da klokken slår 12. Hurra, jubler Chip. Så må jeg gerne pakke mine gaver op,
so you can hang up your stocking. Then we have some activities with Cinderella and the Prince. It says here, what's the time when what's this man called? I don't know. When he gets the horses to run. And it's 12. And who is it that found Cinderella's shoe on the stairs? And it was the prince. And it says here, what horse shoe prince is exactly the same? And I said 23, 17, 13, and 10. And then we have, I believe, the last story. And this is with Cinderella. And it's called A Unique Dress. So let's begin. En enestående kjole. En gang om året kører den unge prins gennem alle landsbyerne i landet. På denne festdag tager alle pigerne deres smukkeste kjoler på. Men Askepot har kun tøj, der kan bruges til husarbejde. Vrangvilligt må den onde stedmor punge ud med penge til skrædderen. Stedsøsteren Mathilde er den første, der ser Askepots nye kjole derhjemme. Kan vide, om den vil klæde mig lige så godt, tænker hun misundeligt. Jeg vil ikke have, at Askepot ser så godt ud, tænker Mathilde og træder på sømmen, så kjolen går i stykker. Åh, det er jeg ked af, lyver hun. Da stedmoren ikke vil fremstå som en gnier for prinsen, får Askepot penge til en ny kjole. Men skrædderens butik er fyldt med kunder. I forretningen overfor finder Askepot en drøm af en gul kjole. Man skulle tro, den var syet specielt til dig, siger butiksejeren betaget. Derhjemme er den anden stedsøster Frederikke lige ved et kor over af misundelse. Med en hurtig bevægelse vælter hun blikflasken ud over Askepots nye kjole. Åh, hvor ærgerligt, udbryder Frederikke falsk. Mor, råber de ledstedsøstre. Askepot kan ikke møde prinsen. Hun har ikke nogen ordentlig kjole. Hvis ikke den onde kvinde var så ivrig efter at gøre et godt indtryk, ville hun nok ikke have givet penge ud endnu en gang. Men alt for prinsen. Nu er der imidlertid også stor trængsel i den anden butik. Askepot går ind i den tredje modforretning. Når de andre kvinder ser dig i den kjole, siger ejeren, vil de straks have en med ind til. Men den onde stedmor har en ganske anden mening. Nej, hvor ser du farlig ud i den kjole. Giv den til mig. Den vil klæde mig vidunderligt. Askepot går op på sit kammer, trist til mode. Der ligger en pakke til hende fra de 3 butiksejere og et meget venligt brev. Kære Askepot, står der. Siden du er gået igennem byen i vores kjoler, har vi solgt mange med ind til. Som tak sender vi dig
Me, I